Stand! Rotes Madrid! Altstadt! Rotes Madrid! Altstadt! Stolzes Madrid! Das Weltall blüht, die Menschheit blüht, hier wird alles in dein Heldenlied, Millionen singen mit. Altstadt! Rotes Madrid! Dette er beretningen om et gensyn. Gensynet med det røde Madrid, det skønne Madrid, borgerkrigens Madrid. I starten af november mødes over 300 krigsveteraner på Hotel Convention, et moderne kæmpehotel i den spanske hovedstad. Fra England, USA, Canada, Bulgarien, Tyskland, Rusland og fra 25 andre lande er de kommet til Madrid. For 60 år siden deltog de i den spanske borgerkrig. Sammen med mere end 40.000 entusiastiske unge fra hele verden rejste de til Spanien og meldte sig som soldater i den internationale brigade. De ville hjælpe den spanske republik i kampen mod general Francos oprør. Her i november er de sidste overlevende af Los Brigadistas Internacionales kommet til Madrid for at hylde og blive hyldet i 60-året for dannelsen af den internationale brigade. En hilsen til jer, kammerater, til dig, min ven og min bror, der kæmper i Spaniens bjerge for frihed og lykke på jord. Der kæmper i Spaniens bjerge for frihed og lykke på jord. Ja, folk. Ganske få af de overlevende brigadister har deltaget i flertallet af borgerkrigens blodige slag. For de fleste er det en enkelt by eller et enkelt frontafsnit, der er rejsens egentlige mål. Men fælles for alle brigadisterne er, at ungdommens indsats har domineret deres senere tilværelse, uanset om de var i Spanien nogle få måneder eller længere tid. I levende live er de hver en blevet et symbol. Et symbol på ungdom, styrke og offervilje. På demokrati og beslutsomhed. På alt, hvad der giver håb og et sus af fremtid. Dette er samtidig beretningen om en sidste kraftanstrengelse fra en flok meget gamle mænd og enkelte kvinder. De har ventet i 60 år, nu er de kommet tilbage. Eller som Irving Gold, en gammel amerikaner fra New York, siger, siddende i sin rullestol i lobbyen på Hotel Convention. It's the last hurrah. Dette er det sidste hurra. In a way we say humorously that this is what you call the last hurrah, as is known in the theatrical vernacular, I suppose. The last hurrah. This is our final, sort of a final tribute, a final chance to meet your old friends and to, be the last opportunity. So it's a kind of a sentimental journey, more or less. It's an important part of my life, and that part of my life that I feel that I expressed my deepest feelings about doing something important, and it wasn't a career, wasn't a profession, it wasn't something to enhance my money-making career or anything like that. I felt it was something that I did out of my own free will, my own conscience, and something that I'm very proud of. Fra Madrid går turen til garnisonsbyen Albacete og derefter til Barcelona, den sidste by, hvor brigadisterne kæmpede mod Franco. Rejsen går på sin egen måde, både gennem det moderne Spanien og på tværs af dette århundredes politiske historie. 2. verdenskrig, holocaust og nazisternes udryddelseslejre, den kolde krig, Kina, Cuba og endnu senere Berlinmurens fald. Fra by til by, med bus og tog, rejser en hel konvoj, et magtfuldt symbol på ungdommelig styrke og offervilje. I virkeligheden
er der tale om en flok gamle mænd, helt hvidhårede, hvis ikke skaldede, foruden et bevægende mylder af kørestole, stokke og høreapparater, samt et virvar af faner, bannere, sange og røde stjerner og emblemer. Sådan er brigadisternes rejse en illustration af historiens væsen, at tiden går og går, og for den enkelte kommer den aldrig igen. Konvojens første stoppested er ved Agandabroen i omegnen af Madrid. Her stod borgerkrigens hårdeste kampe om hovedstaden, og her blev republikkens berømte slagord No Passaran første gang anvendt. 87-årige Willy Fuglsang er fra Aalborg. Han er en af de i alt 6 spaniensfrivillige fra Danmark, der gør hele rejsen med. Her ved Jarama foregik jo i februar 36 nogle afgørende kampe. For her ved Jarama forsøgte Franco at afskære byen Madrid fra sit bagland. Madrid lå jo på sådan en gilde, og netop her ved over broen, Agandabroen, det var den kampene stod om. Og historisk er det første sted, hvor fascisterne virkelig blev standset, hvor vi virkelig gjorde parolen No Passaran, de kom ikke igennem. Der var jo dengang 6 internationale brigader. Der var den hovedsageligt tysktalende 11., hvor de fleste danske var med. Den 12. var italiensk. Den 13. var med i Planet. 14. var fransk. Den 15. engelsktalende. Og den 121. var alle mulige balkanfolk osv. Her ved Jarama-fronten var det især amerikanere og englændere, der blev sat ind i kampene. I hundredvis faldt de i forsøget på at stoppe de tyske og italienske soldater i at nå frem til Madrid. Det var disse unge, der virkelig gjorde slagordet No Passaran. Derfor taler amerikanske og engelske brigadister over de skrættende spanske højtalere. It isn't important. I must say that I personally came to Spain too late to get killed at Jarama. But I do want to say this, that this is a marvelous occasion for us to express our gratitude, first of all, for the amigos de los Brigados Internacionales who have done such a wonderful job organizing this historic meeting. I think I expressed the sentiment of all the men and women who fought here, that it is not Spain that owes us a vote of gratitude, but that we honor them and express our gratitude to the Spanish people who were the first to resist fascist aggression and gave us the opportunity to fight by their side.